er Britta fra mindart.dk. Der er så mange, der har spurgt mig, hvad man egentlig skal bruge materialer til, hvis man vil starte med lidt egen terapi inden for det kreative, altså at bruge kunsten som terapi. Og blandt andet, hvorfor der er så flere, der spørger det, fordi en af de ting, jeg selv startede ud med, det var jo at bruge malingen til at komme ud af en meget, meget hård stressperiode i mit liv. Og det jeg blandt andet gjorde, det var at begynde at male. Og hvis du har lyst til at læse den historie, så kan du gå ind og læse den inde på min hjemmeside, mindart.dk eller mindart.dk. Jeg laver mest videoer på engelsk, men fordi det er flere danskere, der har spurgt mig, eller dansktalende mennesker, der har spurgt mig, så har jeg valgt at lave den på dansk, den her video. Det jeg selv brugte blandt andet, altså udover at jeg malede mest på canvas i starten, så brugte jeg også det, at jeg fik nogle farveblyanter. Det var ikke lige de her, jeg fik, men det var nogle tilsvarende farveblyanter. Og så dem her, Neocolor 2. Og de her Neocolor 2, dem jeg virkelig anbefale. Jeg er stadigvæk ret glad for dem. Jeg går stadigvæk, jeg vender tilbage til dem igen og igen. Når jeg maler på papir. Ikke så meget, når jeg maler på canvas. Men mest når jeg maler på papir. Eller canvas, der mener jeg selvfølgelig lærred. Så jeg vil sige nogle farveblyanter, som de her. Det er rigtig godt at have. Og meget gerne 24 farver. Mest fordi, at det er lidt irriterende, når man er i gang, at man skal til at blande, hvis man bruger det som terapi, vel at mærke. Så vil man bare gerne ind i en form for zen. Og det er det, man blandt andet kan bruge det her til. Så har jeg også nogle vådservietter, og hvis man er meget hyggelig omkring miljøet og sådan noget, så kan man jo selvfølgelig også bruge en klud, der er våd, og have liggende i en skål ved siden af. Det er nemt, og det er hurtigt. Derudover så bruger jeg sådan nogle pølsebakker til at blande på, så jeg har maling liggende på. Og de kan købes i de fleste store magasiner, eller Brugsen, eller Bilka og sådan nogle ting. Så har jeg også samlet en lille bakke her med forskellige ting, jeg har brug for. Og en af dem, det er blandt andet vand. Ganske almindelig vand i en sprayflaske her. Og en limstift, og der skal jeg nok vise dig om lidt, hvad vi bruger denne her limstift til. Så er der også et låm, det bruger jeg blandt andet til at lave nogle ringe af maling, altså for at skabe noget interesse på mine sider. En dejspartel bruger jeg, og den skal jeg også nok vise dig, hvad jeg bruger til, udover at blande, altså røre maling op med. Så har jeg en gaffel, som jeg også bruger til at lave mærker med, det vil sige, den gaffel, jeg plejer at bruge, den er blevet væk, så jeg har lige taget mig en anden, og den er som regel fyldt med maling, vil jeg sige. Så har jeg også sådan et kreditkort her, og det her kreditkort, jeg har lige her, det er faktisk fra Helnan Hotel, jeg er kommet til at tage med hjem. Men nu er det så heldigt, at det bliver brugt til noget, så den ikke bare bliver smidt ud. Derudover så har jeg også nogle marker, og der har jeg, eller hvad hedder det, tusser. Og det her, det er en sort, og det er en Uniball Eye Micro. Micro, hedder den det? Uniball Eye Micro. Mine negle er så elendige, for jeg har lige haft sådan noget shellac på, og det skal man altså ikke gøre. Det ødelægger neglene fuldstændig, i hvert fald mine, og jeg har altså utrolig stærke negle. Nå, men de er ved at helbrede sig selv lige nu, og det tager altså lige lidt tid, og jeg vil ikke give efter at få shellac på igen. Så de må lige lide indtil da. Nå, men det var en bibemærkning. Det her, det er så den her, og den bruger jeg, når malingen er tør. Det er meget, meget vigtigt at huske, at malingen skal være helt tør, inden jeg begynder at skrive eller tegne på den. Eller også skal jeg selvfølgelig bruge dem, inden jeg begynder at male. Så har jeg også en hvid gelpen her, og det er også en Uniball. Og det er en hvid Uniball Signo. Kan du se det? Ja. Men den er også rigtig glad for, og det gælder det samme for den, at den først skal bruges, når malingen er tør. Så har jeg en blyant, som jeg bruger, og det her, det er faktisk det, der hedder en Stabilo All. Og det, der er godt ved den her blyant, det er, at den er vand, altså den kan, bruges med vand, water soluble hedder det på engelsk. Se, nu render jeg her. Normalt så leder jeg efter ord på engelsk, og nu leder jeg dem så efter dem på dansk. Der kan man bare se. En akvarelblyant.
Og så har jeg også nogle pensler. Og endnu sådan en blomsterpind bruger jeg også til at lave mærker med. Og så har jeg så nogle forskellige pensler. Lige de her, det er fra Søstrene Grene. De her, de er helt nye. Jeg har ikke prøvet dem endnu. Men det er sådan nogle pensler, jeg som regel bruger, når jeg arbejder med akrylmaling. Og der er forskellige størrelser. Jeg har en rund, og så har jeg altså de her fiber, tror jeg det hedder. Derudover så har jeg sådan et stykke skum her også, som jeg fra en ganske almindelig køkkensvamp, som jeg også bruger til at lave mærker med. Jeg lægger lige de her ting tilbage i denne her, så jeg har dem samlet. Det her det er bare en tomatbakke eller en ferskenbakke er det faktisk, men det er jo ligegyldigt hvilken bakke, du bare bruge en hvilken som helst bakke. Og der er jeg samlet det i lige for at kunne vise dig, hvad jeg bruger. Derudover så har jeg også noget maling, jeg bruger, når jeg laver den her slags maling, den her slags arbejde, altså egen terapi. Eller bare arbejder i det, der hedder en art journal, altså sådan en scrapbog, eller hvad sådan noget hedder på dansk. Og der bruger jeg ofte det her kraftpaint. Og det er noget billigt maling, som man kan købe også i, jeg tror man kan købe det i Bilka, men ellers så ved jeg, at man kan købe det inde på den, der hedder graphical.dk, og jeg vil gerne lægge et link til dig også. De her, farver, eller ikke farver, der kan man jo vælge de farver, man bedst selv kan lide, og det er faktisk ret vigtigt, at du vælger nogle farver, du rigtig godt kan lide, når du starter med at male. Ikke, altså det kan jo skifte, og det gør det i hvert fald med mig selv. Men de farver, du holder mest af at bruge lige nu, når du sætter dig og maler, skal du vælge. De er ret billige, og det vil sige, at de er nemme at arbejde med, når det altså, som sagt ikke er noget, hvor du skal til at lave kunstværker, du skal sælge. Men det her er bare et forslag på maling. Det kan selvfølgelig også være Goldens maling, som jeg jo selv er meget, meget glad for også, som er rigtig kunstmaling, eller det kan være Amsterdam, det kan du købe i Bauhaus, ved jeg. Og så er der det, der hedder Reeves. Dem kan du købe i Bilka, dem er jeg også ret glad for. Det er forskellige mærker, og der må du vælge det, som du lige nu har mest adgang til måske. Det, som jeg bruger til at male på, det er jo lige så interessant. Det er faktisk et ganske almindeligt blad. Jeg vil lige sige, at jeg har sådan en tegneblok liggende her også. Og du kan også bruge sådan noget at male på, eller ganske almindeligt flip-over-papir, hvis man har sådan noget. Det ved jeg blandt andet, Dorte har. Noget flip-over-papir. Der kan du sagtens bruge det som at arbejde på. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er, at det jo ikke er vandfast, og det vil sige, at hvis du putter vand på det, så bliver det jo helt opløst. Det kan man selvfølgelig gøre noget ved. Man kan nemlig bruge det, der hedder hvid gesso, eller gesso i det hele taget. Sådan noget primer, og hvis det vil jeg sige, det er en must at have i det hele taget. Fordi det skal du bruge hele tiden og igen, for at gøre dine sider malebare. Og der findes både hvid gesso, og der findes sort gesso, og jeg er storforbruger af begge to. Ikke? Og det er faktisk ligegyldigt, hvilket mærke som sådan, at det er. Jeg er mest glad for den, der hedder Super Primer, og den har jeg selvfølgelig ikke mere tilbage lige nu, men jeg er også glad for den her fra Galleria, og den kan du også købe blandt andet i Bauhaus. Ja. Og selvfølgelig i kunstbutikker, naturligvis. Det jeg så ellers bruger til at male i, det er denne her, eller et blad, simpelthen. Nu har jeg lige taget det her blad, faktisk et eller andet center, jeg var i. Der var de faktisk, det er et gratis magasin fra mig i juni 2017 her. Og det er bare sådan et ganske almindeligt blad her. Lige det her blad, det er faktisk meget gode sider at male på. Det er sådan pænt tykt i det, og det kan jeg godt lide. Og den her, den kan jo hurtigt blive til en rigtig god malebog for dig. Og altså, du kan vælge at starte inde på midten, hvis det er det, du har lyst til. Det har jeg jo altid lyst til. Jeg er jo altid sådan lidt rebelsk i mig. Og man behøver ikke starte fra starten af. Det er der også nogen, der gør.
Og det man kan gøre, det er, at man kan lime 2 sider sammen. Og hvorfor skulle man så gøre det, tænker du måske? Jo, det skal du gøre for at gøre dine sider mere, gøre dem stærkere. Og for at lime dem sammen, der kan du som sagt bruge den limstift, jeg havde her før. Det er det, du blandt andet skal bruge din limstift til. At lime de her 2 sider sammen, så du gør dem stærkere, inden du starter med at arbejde på dem. Fordi der er altså lige noget forberedelse i forhold til det her arbejde. Det vil jeg så sige, det er der. Inden du kommer i gang med at male. Med det forberedelse, så er det også en god ting, når du først er kommet ind i det. Så er det faktisk en rigtig god idé at sørge for, at der hele tiden er en plads, du kan male på, hvor der faktisk din maling står klar, og dit vand, du skal også have frisk vand, står klar til at du kan male. Jeg har bare sådan en ganske almindelig syltetøjsglas her, eller jeg tror nu det her det er så et gurkeglas, men det er jo sådan set ligegyldigt, men sådan et glas med frisk vand i, så det hele det står klar, lige så snart du er færdig med at male, så det er nemt, at du får lyst til at sætte dig hen og male. Og jeg kan godt selv have en tendens til selvfølgelig at få et meget rodet område, når jeg er i gang med nogle projekter. Men lige så snart jeg er færdig med de projekter, så sørger jeg altså også for at rydde op og gøre klar. Fordi ellers så ved jeg, så kommer jeg ikke hen og maler. Og det er for mig vigtigt, at det skal være nemt at gå til. Nu kan du se, nu har jeg så fået bygget den side op, og så tager jeg lige også og gør det på den anden side her. Så jeg har en dobbelt side, jeg kan arbejde på. Det gør ikke så meget, måske, at de ikke er klistret helt sammen her. Du kan også bruge limlak til det her arbejde, hvis du foretrækker det. Det der er med det er, at så kan du ikke komme til at arbejde med den lige med det samme, fordi det jo selvfølgelig skal tørre. Og lige nu er jeg mest til, at det her det skal være lige med det samme, og nu og her. Og det er jeg ofte. Og der kommer heller ikke så tit luftlommer i det her. Ikke at det gør noget som sådan, at der kommer luftlommer i, fordi det er også med til at give papiret en slags struktur. Så nu har jeg lige nu fået mig et spread, hedder det, eller her en dobbeltside, jeg kan arbejde på. Og før den kan blive sådan rigtig god at arbejde på, så vil jeg give den en gang hvid gesso. Og det gør jeg blandt andet med denne her spartel her, som jeg viste dig før. Der bruger jeg den til at male det her papir, altså at gøre det klar. Så det får lige en gang hvid gesso til at gøre papiret stærkere og nemmere at male på. Bagefter. Det kan også være en god idé, det skulle jeg måske også lige have vist dig, en hårtørrer. Og have en hårtørrer liggende til at tørre dine sider, hvis ikke de tørrer hurtigt af sig selv. Og du kan se, det gør altså ikke noget, man kan se siden igennem. Det er kun med til at give en form for struktur til din baggrund. Noget andet, der også er vigtigt, når man laver det her, det er, at du slapper af og lader være med at have en agenda for, at det skal være noget specielt. Nu kan du se, nu kommer der de der luftlommer fra malingen. Det forsvinder igen senere, når vi begynder at male, så på den måde er det ikke noget problem. Og de altså så kan være endnu mere udpræget, når man bruger gellak, med mindre du sørger for at gøre det på, at du, altså, ja, det kan godt undgås. Det du skal gøre, det er så, at du skal putte lim på begge sider af papiret, som vi også gjorde, i stedet for at kun på den ene side af papiret. Og så skal du lægge dem helt sammen og sørge for, at der ikke kommer nogen luftlommer, altså presset ud, som jeg også gjorde, men endnu bedre. Nu er det også mest en demo det her, så på den måde er jeg ikke perfektionist. Er du perfektionist, så vil det jo selvfølgelig ikke ske for dig.
Sådan er det. Jeg kan godt lide det samtidig, altså at det ikke er så perfekt, så jeg skal have, at det skal være pænt, og det skal være dit, og det skal være dat, fordi det bremser min kreativitet, hvis ikke jeg kan få lov til bare at være lidt sådan sloppet med det. Hvad hedder sådan noget? Sjusket. Hedder det det? Ja. En af mine altså jeg har en lærer, hedder det, en kunstlærer, som arbejder med fin kunst, fine art. Hun er rigtig dygtig og helt klart perfektionistisk. Og hun tager så god tid til alting. Og det er fantastisk at være på kursus hos hende. Jeg lærer rigtig meget af hende, for hun er dygtig, det er der ingen tvivl om. Og det der er med det, det er, det er bare 2 forskellige tilgange til at arbejde med den her slags kunstterapi. Fordi hvis jeg skal være perfektionistisk, så mister jeg det, der egentlig er hensigten med den. Så bliver det opgaven, der bliver vigtig, mere end det at hele mig selv, mens jeg laver opgaven her, mens jeg laver arbejdet. Som du kan se, nu har jeg fået lavet det her spread. Hvad hedder det? Det var da utroligt. Her prøver jeg på at glæde mig over, at jeg skulle lave en video på dansk, og så sidder jeg, Gud hjælp mig også at lede efter ordene, når jeg taler på dansk. Det er næsten ved at være... Nå, det er også lige meget med det. Sådan er det. Det du kan gøre nu, det er allerede nu, hvis det er, du har lyst, så kan du selvfølgelig putte lidt farve ind i. Nu synes jeg bare, der er allerede noget farve her på baggrunden. Og det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil tørre det med min fyndtørn, og så vil jeg vende tilbage til dig om lidt.